Og nu skal det så handle om ishockey, der samler ind til Kræft. Støt brysterne-kampagnen fra Kræftens Bekæmpelse blev der samlet penge ind til i aftes, da ishockeyspillere og kendisser var samlet på isen i Hørsholm. Jamen jeg er, fordi der simpelthen stadigvæk er en masse kvinder, der har brystkræft og får det. Og det er en sygdom, som man stadig ikke har fundet den ultimative helbredelse på, så der skal forskes videre, og det kræver masser af penge. Derfor er jeg. Hvad er dit forhold til hockey? Det er jo min hobby. Det er jo her mit hjertebarn er, så jeg var ikke i tvivl om at sige ja, og så kunne jeg også. Jeg spiller ishockey, Old Boys hockey for sjov en gang imellem, og så jeg glæder mig til at være med og spille sammen med nogle kollegaer, som er super dårlige på skøjter, kan jeg allerede se nu. Det bliver en farce. Glæder du dig til det her? Ja, det bliver sjovt. Det bliver sjovt. Pinligt, meget pinligt, men sjovt. Er du god på skøjter? Nej, jeg er ikke god på skøjter. Jeg har prøvet det en gang, så nej, jeg er ikke god til det. Jamen, når man spiller ishockey, så handler det meget om taktik. Og jeg har selvfølgelig brugt en hel masse taktik. En af mine taktikker var blandt andet at lægge mig oven på målmanden, så han ikke kunne bevæge sig. Så det var mit første mål. Du havde en del chancer dernede. Hvordan gik det? Ja. Altså, jeg vil sige, der var en del af dem, der var tæt på. Og så var der rigtig mange af dem, der var langt fra. Men jeg havde jo den taktik, at jeg bare skulle stå op i målet, så var der en chance for, at jeg fik nogle chancer. Det fik jeg også, men jeg scorede ikke desværre. Det var fantastisk. Det er fandme sjovt. Jeg synes, det er så synd for mig, at jeg ikke har fundet ud af det her noget før. Jeg bliver 50 næste gang, men altså, det er jo aldrig for sent, vel? Så jeg kommer Old Boys næste år. Fuck, hvor bliver jeg godt nok Old Boys, men det bliver sjovt. Hvorfor var det så sjovt? Jamen, jeg ved det ikke. Altså, pulsen kommer op i løbet af 1 sekund. Og så det der med, at man kan skifte ud. Og så det der med, at der faktisk... Altså, selvfølgelig er der regler, men man kan godt lægge nogen ned. Selvom man er mindre end dem. Det er jo stort. Det er jo fandme stort. Altså. Og så bliver der samlet penge ind til godt formål. Hvordan er det at være med til det? Jamen, det er altid godt. Altså, selvfølgelig er det sjovt det her, men det vigtigste det er selvfølgelig, at vi samler nogle penge ind. Og forhåbentlig mange. Hvad bliver resultatet? 7-6 til os. 7-6 til os. Jeg mener, det var 7... Rulle nu. Rulle nu. Hvem var det, der startede scoringerne? Det gjorde jeg. Og så var vi ikke til at stoppe. Det var vi ikke. De kan bare komme igen. Det er jo altid skønt at være på vinderholdet. Og jeg er en sindssygt dårlig taber, så jeg er så glad for, at vi vandt. Min egen præstation, glad for at du spørger, den gik faktisk okay. Jeg blev dribblet nogle gange lidt ud af nogle af de små drenge der. Hæft en ungdomsafdeling, der er heroppe. Respekt, ja. Den er knækket, men jeg har ikke fået nogen skader ellers, og jeg gentog en succes fra sidst. Det er en klassiker, når man kommer ind i Hørsholm Skottehal. Det er, når der kommer en bestemt sang, så skal man lave det, der hedder fri krop i rummet. Så jeg viste ligesom, hvad min krop kunne på skøjter. Og jeg kunne mærke på publikum, de synes, det var lækkert.